Jytte. Hun er 36 år gammel og er pædagog og arbejder i en dagpleje. Jytte, hvad er det mest risikable ved at arbejde i en dagpleje? Jeg vil sige, at det, jeg tænker mest over, det er, når et barn for eksempel kan blive væk, eller kan stikke af, eller ja, jeg ved nu ikke. Og så også, når, at hvis man siger noget negativt til forældrene om deres barn, kan de reagere på den måde, at de kan komme og slå, eller ja, alt muligt andet. Tak skal du have. Det er ikke legetøj. Det skal du holde fingrene fra. Det må man ikke lege med. Kom med op til hjernen for. I don't know.